Aroma chiquitza. Velkommen til webinar om eteriske olier til børn. Det bliver et længere et af slagsen, fordi at jeg går lidt i dybden med, hvordan olier virker, hvilke olier der virker, hvordan de skal bruges osv. Det er altid vigtigt, at da jeg ikke er læge, at du konsulterer læge, hvis du har yderligere spørgsmål, eller dine børn er syge, og du er bekymret for dem. Så det er vigtigt ved tvivl. Hvis dine børn de får det dårligere, så skal du altid konsultere en læge. Det her det kan ikke stå i forhold til sygdommen, som en læge skal udrede. Og det er vigtigt, at du er klar over, at det her det er en mulighed, som du kan benytte, men at du altid ved tvivl skal snakke med en læge. Det kan også være, at dine børn får medicin, og selvom vi godt kan spise grøntsager og alt muligt andet, som er sundt for os, uden at det påvirker medicins virkning, så ved vi ikke helt med eteriske olier. Fordi at eteriske olier er 70-50 eller 50-70 gange stærkere. Men så er det på plads. Så nu går vi i gang. Hvorfor vælge eteriske olier? Min egen historie er, at jeg har altid været interesseret i naturmedicin, siden jeg var, ja, før min pubertet. Har det interesseret mig, om man kunne gøre noget selv, om man kan tage noget fra naturen af. Og jeg har brugt eteriske olier igennem nogle år. Jeg har interesseret mig meget for sind, krop og ånd. Og til dels kan vi gøre rigtig meget selv for at holde os sunde og friske, raske og røre i. Det er sådan, at der er mere end 640.000 danskere, der indtager 6 eller flere lægemidler hver evig eneste dag. Og det er bare en kilde fra nyhederne i 2011. Peter Götzsche, som er læge og professor fra Krokain-centret, der ligger inde på Rigshospitalet, har skrevet en bog, der hedder Dødelig medicin. Og den tredje største dræber, det er medicin i Danmark, sikkert også på verdensplan, eller i hvert fald måske, hvis vi sammenligner os med USA. Den største dødsårsag, det er hjertekarsygdommen, og nummer to, det er cancer. Så hvorfor bruge eteriske olier? Jeg bruger dem, fordi at de er naturlige, og de er 100% naturlige. Så det er en måde at tage vare på vores sundhed på. Og så er det brugt af oldtidens egyptere og kinesere for mere end 5.000 år siden. Eteriske olier har en tilsvarende egenskab som det syntetiske medicin, altså det som medicinalindustrien producerer, men de er uden bivirkninger. Eteriske olier kan dræbe virus og bakterier. Hvis vi ser på antibiotika, det kan ikke penetrere cellevægge, men eteriske olier kan trænge igennem cellevæggen og dræbe virus og bakterier i cellen. Og det er jo en kæmpe, kæmpe forskel. Og så er det endda uden bivirkninger. Det eksisterende marked for eteriske olier i dag er syntetisk bliver de brugt i parfumeindustrien. De kan også blive brugt i madvarer. Og terapeutisk har de helsefordele. Og så er der nogle certificeringer. Certified Pure Therapeutic Grade.
doTERRA har de her certificeringer på deres olier. Hvad betyder det så? Det betyder, at de har en renhed. De er 100% naturlige. Der er ikke nogen kunstige ingredienser i, dufte eller andre fyldstoffer. Sikkerhed. De er certificeret til at være fri for pesticider og andre kemikalier, hvilket jeg synes er vigtigt for mig, når jeg nu skal indtage noget, som er sundt. Det er virksomt. Det vil sige, at der er aktive standardiserede ingredienser i. Hvordan kan du så bruge æteriske olier? Du kan bruge dem internt som en form for kosttilskud for at få det bedre med dig selv. Du kan bruge det under massage og lignende. Det vil sige påsmøring. Og så kan du bruge det aromatisk, det vil sige, at du kan få støv i dit lokale for at rense luften og ændre stemninger. Hvorfor så bruge æteriske olier for planter? En plante, der har æteriske olier, mange funktioner. Regulerer plantevæsken via hormoner. Regulerer plantens stofskifte, fungerer som plantens enzymer, bygger og vedligeholder plantens immunsystem, afværger vira, bakterier, mikrober, svampe, parasitter og insekter. Som jeg sagde i starten, så er æteriske olier meget koncentreret. De er 50-70 gange kraftigere end urter. I hver menneskekrop er der behov for hormoner, et stofskifte og et immunsystem, der alle vil kæmpe mod bakterier, svampe, parasitter og endda virus. Ligesom det er tilfældet for planter. I planterne findes der meget vigtige olier, der giver alle disse fordele. Og på grund af den mindre molekylestørrelse, kan vi også få endnu større gavn i vores krop ved hjælp af disse fantastiske olier. Og så har Dr. David Hill, som også er læge og verdenskendt olieekspert, sagt, giv din krop, hvad den har brug for, og så vil den helbrede sig selv. Fraktioneret kokosolie. Det er en helt ren og naturlig bagerolie. Den absorberes let ind i huden. Det er en dejlig måde at massere olierne ind i kroppen på, uden at tilstoppe porerne. Fremragende til tør eller problemhud. Fedter ikke og er fuldstændig opløselig med alle de æteriske olier. Farveløs, lugtfri, pletter ikke og vil heller ikke dufte harsk. Olier, der er gode at fortynde. Oregano, thyme, cinnamon, cassia, clove. For at neutralisere en effekt fra æteriske olier, er det vigtigt at vide, hvad man ikke skal gøre og hvad man skal gøre. Æteriske olier kan ikke neutraliseres med vand. Vand gør mere skade end gavn, da vandet ofte åbner porerne og tvinger de æteriske olier dybt ind i epidermis, det er overhuden, eller øjne. Bagerolie bruges til at neutralisere. doTERRA tilbyder fraktioneret kokosolie, forkortet FCO. Hvis man ikke har denne, så kan olivenolie også gøre underværker. Udover at være en bagerolie for andre æteriske olier, så er FCO gavnlig i sig selv. FCO har evnen til at passere gennem en celle, ligesom de æteriske olier gør, og giver dermed en længere og dybere healing af oliens kvalitet. FCO supplerer vores krop med fordelene ved en sund funktion af skjoldbruskkirtlen og ved at øge stofskiftet. Den hæver vores energiniveau ved at gå direkte til leveren uden om lymfesystemet. Olien er i en let absorberende og fordøjelig form. Og med hensyn til vores immunforsvar, så reducerer FCO betændelse i tarmene og dræber mikrober, der forårsager betændelse. Mikrober er en organisme, der er så lille, at den kun kan ses i et mikroskop. FCO er blevet fundet at hjælpe diabetikere med blodsukkeret, da det ikke kræver gallesalt eller enzymer, kaldet lipase. Det er betegnelse for vandopløselige enzymer, der primært produceres i bugspytkirtlen.
for fordøjelse og absorption. I forbindelse med optagelse af vand, luftarter eller andre stoffer, såvel som proteiner og stofskifte. Æteriske olier er i gåseøjne smart plantemedicin. Essentielle olier er vores krop venligt stillet, samt venligt stillet for vores gode bakterier, mens de er fjendtlige over for dårlige bakterier, svamp, skimmel og vira. Ved brug af essentielle olier direkte på tidspunktet for skade, giver de store fordele i healingsprocessen, både med infektioner, men også i medvirken til at reparere hudens væv, således og med lidt eller ingen ardannelse til følge. Smart medicin betyder, at de eteriske olier for planterne har evnen til at se en celle og vide, om den er god eller dårlig. Nærer de gode celler og forsinker de dårlige i at replikere, det vil sige kopiere sig selv. Dette hjælper på mange måder. En af dem er igennem evnen til at mindske eller endda forhindre arvæv i at vokse ved at omfavne den dårlige celle. At kende, hvorfra plantenolie er høstet, er gavnligt for at forstå, hvilken del af kroppen den eteriske olie vil hjælpe. Hvis du for eksempel behøver en olie til balance og stabilisering af hormoner og fordøjelse, skal der vælges en eterisk olie fra frøet. Eterisk olie fra blomsten er lys og delikat, så vælg denne olie til klarhed og fokus. Når vi lærer, hvilken del af planten de eteriske olie høstes fra, kan vi se på vores egen krop og finde forbindelse til de områder, hvor olierne vil gavne. Vi tager et nærmere kig på planten her. Plantens frugter, blomster, blade, kviste, bark og træ, harpiks, jordstængler og rødder og plantens frø. Æteriske olier fra forskellige dele af planten. Eksempelvis så kommer der æteriske olier fra plantens frugter. Det er bergamot, grapefrugt, lemon, lime, wild orange, juniper berry. Disse olier de rengør, forfrisker, omfavner, styrker, opløfter og er energigivende. Lemon, citron, kommer fra Italien. Den rengør og opfrisker. Indtages som antioxidant og udrensning. Lindrer ved blærebetændelse. God til rensning af nyrer og lever. Smager dejligt i vand. Renser også vandet. Som duft ved rengøring og gulvvask. Rengør rustfrit stål. Fremmer et vægttab. Æteriske olier fra plantens forskellige dele. Og det her det er så fra plantens blomster. Clavisage, clove, helichrysum, lavendel, melissa, patchouli, roman camomille, rose, rosemary, ylang ylang, black pepper. Og disse olier giver lys, energi, fokus, er delikate og friske, musserende, strålende. Lavendel fra Frankrig er en beroligende olie. Dulmer nerver og nedsætter stress, lindrer bi- og insektstik og lettere forbrændinger, dæmper nervøsitet, angst og uro i kroppen, virker meget beroligende på ADHD, en meget populær duft i forstøvere, lindrer rosen, eksem og psoriasis og meget mere. Æteriske olier fra plantens blade. Basil, basilikum, eukalyptus, geranium, lemongræs, marjoram, oregano, peppermint, cilantro og melaleuca. Og den giver klarhed, renhed, er opløftende og frisk. Pebermynte. Kølende og opkvikkende. Hjælper på fordøjelsen. Inhalerer for at opfriske luftveje og give en opkvikkende, forfriskende effekt. Lindrer smerter, hovedpine og kvalme.
En dråbe af doTERRAs pebermynte svarer til at drikke 28 kopper pebermynte te. Melaleuca, som er førstehjælp til huden, også kaldet tea tree oil, den er fra Australien, påfører på udslæt og eksem for daglig pleje og lindring. Den er kløehæmmende. Brug sammen med balsam og shampoo for et sundt hår og hovedbund. Påfør fødder efter sport og svømning for at pleje huden og undgå fodsvamp. Oregano fra Tyrkiet. Naturlig immunsupport. Tag i kapsler for at styrke dit immunforsvar. Meget effektiv ved køre- og luftsyge og ved balanceproblemer. Brug internt som en del af en månedlig udrensning. Meget stærk smag skal fortyndes. Kan også bruges i madlavning. Eteriske olier fra plantens kviste. Kypres, white fir og wintergreen. Den er styrkende, klar, energigivende og aktiv. White fir er en vidunderlig olie til at reducere slim. Den virker meget lig med eukalyptus. Den kan være nyttig ved astma og bronkitis. Olien kan også bruges til følelsesmæssig støtte som beroligelse, beskyttelse ved frygt, lindre stress og angst. Bland 2 dråber white fir og 4 dråber balance med 1 teskefuld fraktioneret kokosolie. Denne blanding er fantastisk ved overbelastede ømme muskler og led. Bland lemon med white fir for at få et dejligt desinfektionsmiddel. Eteriske olier fra plantens bark og træ. Cassia, cinnamon, birk, sandalwood, thym og cedarwood. Varmende, balancerende, inspirerende, og så er de eksotiske. Sandalwood er foryngende for nervesystemet, hjælper og understøtter hypofysen og pinealkirtlen. Sandalwood er meget lig frankincense med høje niveauer af sesquiterpener, naturstoffer hos planter, som kommer fra harpiks. Sandalwood er et godt valg ved åbne sår. Det heler hurtigt og virker som en beskyttende salve. 2 dråber af sandalwood, 1 dråbe lavendel og 1 teskefuld fraktioneret kokosolie er en skøn aftershave til mænd. Dup direkte på huden. Eteriske olier fra plantens harpiks, frankincense, myr. Og så vil jeg lige tilføje vores nye olie, Copaiba, som har samme funktion som cannabisolie, som kommer til Danmark foråret omkring maj måned. Og den kommer jeg til at lave et webinar om senere hen, fordi den har rigtig mange gode egenskaber. Men lige nu og her, der er det frankincense og myr. Antiinflammatoriske, god til huden, antiangst, immunbeskyttende. Frankincense er en eksklusiv olie fra Oman. Frankincense kaldes også tåre og røgelse. Frankincense er den, de bruger i den katolske kirke, når de skal, når de står med de her kar med røgelse i og svinger fra side til side, for at folk skal komme i kontakt med deres højere selv. Den her frankincense, den er fin, super fin, højeste kvalitet og brugt som medicin i århundreder. Det er vigtigt, at hvis du skal tage frankincense, at det er en ren olie, og det er doTERRAs. Bruges til at behandle sår og rifter. Bruges til alle former for smertebehandling. Påfør under fødderne som generelt immunstyrkende. Lindre piskesmæld, gigtsmerter og migræne. Hvis du er i tvivl, så brug frankincense. Jeg bruger den dagligt. Jeg bruger den også i ansigtet. Den foryngre, udglatter rynker,
Hvis du putter et par dråber i din fraktionerede kokosolie, som heller ikke fedter, og smør det ud i ansigtet hver dag, morgen og aften, så lover jeg, at din hud den bliver flot. Eteriske olier fra plantens jord, stængler og rødder, der er det ginger og vetiver. De har de egenskaber af at give mere jordforbindelse, centrering, selvtillid, være jordnær, afbalanceret, stabilisering, styrker, giver mod og dybde. Eteriske olier fra plantens frø, koriander og fennel. Reproduktiv støtte, leverfunktion, balancering af hormoner og støtte til fordøjelsessystemet. doTERRAs blandingsolier. doTERRA har med fordel for os allerede lavet flere blandingsolier. Her kommer jeg ind på de fire, der findes i Family-kittet. Deep Blue Muskel- og Led Support. Påsmør direkte på ømme og trætte muskler og led. Masser ind i muskler før sport for at give hurtig lindring og færre skader. Bruges med bagerolie for en dybde virkende massage eller brug cremen. Breathe til vejrtrækningsproblemer. Påsmør på nakke og bryst for at rense og opkvikke luftveje og bihulerne. Diffuses ved sengetid for en roligere nattesøvn. Påsmør på bryst eller under fødder for lindring. Virker meget effektivt på astma og kol. Digestion, fordøjelsessupport. Smørs på maven for at lindre fordøjelsesproblemer, kvalme og køresyge. Indtages ved spisetid for lettere fordøjelse. Påsmøres under fødderne på børn for at hjælpe på fordøjelsen, eksempelvis småbørnskolik. Har du tendens til forstoppelse, så er digestion guld værd. On guard, naturligt forsvar. Diffus i lokalet for at neutralisere luftbårne bakterier, som for eksempel dengang vi havde H1N1 svineinfluenza. Brug i sprayflaske som desinfektionsmiddel. Gurgel hver morgen og aften som en effektiv mundhygiejne. Bruges både forebyggende og som behandling af influenza, halsbetændelser og lignende. Her er de forskellige produkter i doTERRAs lifestyle, vægtkontrol, serie til kvinder, vitalitet, fordøjelse, børneserien og hår- og hudpleje. Aroma chiquitza.